God dag alle sammen. Det er Brisse her sammen med det danske futsal-landshold i Kazakhstan. Det er sådan, vi skal ned og spille den sidste runde af EM-kvalifikationen. Og der skal vi simpelthen møde nogle af de bedste i hele verden. Ja. Indtil videre har vi mødt nogle rigtig gode hold, men nu skal vi møde eliten. For vi skal rent faktisk møde Kazakhstan, hvor der går nogle rygter om, at de rent faktisk har en del brasilianere med. Ja. Så de skulle have tre. De skulle have tre, der er vildt gode, så det ser vi frem til. Ellers så skal vi møde Makedonien og Tjekkiet. Og vi må sige, at vores chance for at gå videre, de er nok ikke helt så store. Vi glæder os. Det er main round. Alt kan ske. Alt kan ske. Vi må gøre os bedste og repræsentere de danske farver og se, om vi ikke kan lave et lille resultat. Vi har aldrig nogensinde fået point i den her runde, så lad os se, om vi ikke kan få nogle point. Så er vi klar til første kamp. Kazakhstan. Hvem skal vi møde? Vi skal møde Tjekkiet. Første kamp. Vi skal møde Tjekkiet, som kampen om EM. Som vi godt kan slå. Kan vi? Vi spiller godt. Ja. Hvis vi skubber vores chancer. Så tror du, vi vinder? Ja, det skal vi tro på. Ja, så nu skal vi ind til stadion, nemlig til hallen, hvor vi skal spille. Ja. Har vi arenaen? Prøv at se arenaen i baggrunden. Der er to arenaer. To kæmpe haller, som vi skal ind og spille futsal på. Så kommer vi ind i arenaen, som vi skal spille kamp i senere. Mod Tjekkiet. Prøv lige at se arenaen. Plads til 12.000 mennesker. Hvad synes du, morgen? Det er lige gang. Den er top. Er top? Ja. Glæder du dig? Det bliver godt. Hvad så? Fjordvold. Fjordvold. Jeg er glad for fjordvold. Ja. Så er vi klar til kamp. Den første kamp, vi spiller, det er mod Tjekkiet. Jeg har desværre ikke fået hele kampen, men jeg har fået målene, og dem får I simpelthen lov til at se her. Scoret til 4-3, hvor jeg rent faktisk laver en assist til min marker Louis, og vi ligger rent faktisk her til at vinde kampen med 3 minutter igen. Men i løbet af de 3 minutter, der formår Tjekkiet simpelthen at score 2 mål, og det sidste mål, det bliver simpelthen scoret 3 sekunder før tid, hvilket gør, at vi taber kampen. Meget ærgerligt. I den anden kamp, der møder vi Kazakhstan, som er på hjemmebane og favoritter til at vinde hele gruppen. Men vi taber simpelthen kampen 5-0, så jeg kan desværre ikke vise jer nogen af vores mål, for vi scorer rent faktisk ikke nogen. Men i stedet for, så får I nogle highlights fra mig i kampen. Попал. Пока.
прорыв да чекесіне бетсе әлде қандай пайдал болады деп Дуглас жоқ тағы да Дания құрамасынан Риан Томпсон бұл жолы өте өзі кездесің орын орнасы қазір артқа қорғаушы міндетін өзі атқаруда ал шабуылға мысалы Керсон арылыптан екен бірақ оның адымын дәл өзі сияқты 11-ші нөмірлі Томпсон аттатқан жоқ Томпсон сол қапталдан жаңа жеке Det er kamp. Kazakhstan mod Makedonien. Så vi har startfløjtet om. Så har vi det. Så kom vi i gang. Så er kampen. Så er vi på sightseeing Kazakhstan. Vi er... Almaty. I Almaty. Mange tror jo, at Kazakhstan kun handler om Borat, men selve Almaty, det betyder Alma, som er æble, og Ti, det kommer af City, så det er æblenes by. Så ved man det. God info. Ja, ikke? Dagens info. Ja, der er helt til æblet. Så prøv at sætte dig ind til æblet. Hvorfor ligger der mønter i? Jamen, man kan smide mønt, og så ønske, så giver det godt held. Okay. Det er meget god viden. Ja, det er. Så der er også nogle kazakhstanere. Samme der ikke om. Som sagt, så er vi på toppen af byen. Der er et sted, hvor man kan se ud over hele området her. Prøv at tænke bjerget. Prøv at tænke bjerget derovre med sten og det hele. Det er sindssygt. Det er ikke det, man tænker om Kazakhstan. Nej, det er det ikke. Så flot. Altså, man kan sige, der er mange steder, hvor det ser lidt slidt ud. Ja. Og så er der også nogle steder, hvor det bare er... Det er det. Og de har masser af æbler. Altså, det gør de ikke noget på. De har masser af æbler. Det vi vil med. De elsker æbler. Æbler, det er det. Det er man siger to frugt. Fem frugt om dagen, ikke? Så det... De spiser kun æbler. Det gør de. Ja. Så de må også gerne lige variere lidt. Men æbler, det har de. En anden udsigt ud over Almaty, det er rigtig flot. Og der, hvad hedder det, sådan et pariserhjul? Pariserhjulet. Som vi nok også har set i Danmark nogle steder. Ja, og i London. London, alle og mulige steder. Og vi også i Hongkong. Er der fuld af mennesker? Alle mulige mennesker. Og i Berlin. Han er så trendy. Nej, lidt federe end i Wien. Ja, men i hele Danmark. I nat. Baby. Er der fuck? Nå, men hvis vi lige skal fortælle kort om kampene, så har vi rent faktisk tabt to kampe indtil videre. Det er lidt skidt. Men vi taber til et tjekkisk hold 5-4, hvor vi rent faktisk fører 3 minutter før tid, 4-3. Den lå til os, den lå en tegn til den her. Ja, og så 3 sekunder før tid, der scorer de simpelthen til 5-4 og vinder kampen. Så man kan sige, at selve resultatet, at vi kun taber med en, er jo meget flot i forhold til, at de ligger 30 pladser over os på ranglisten. Men når man fører 3 minutter før tid, så... Så skal vi have sejren. Det ville vi gerne have haft. Så skal vi have sejren. Vi har stadig en kamp tilbage. Ja, så mødte vi Kazakhstan, som nok er et af de bedste hold i hele verden. Ja, de ligger top 10 i verden. Blev nummer 3 til VM. Og der får vi simpelthen en snitter på 5-0. Ja. Og fuldt fortjent. Det eneste, der er også lidt, det er, at vi ikke får scoret mål eller to, for vi skaber rent faktisk nogle store chancer. Det fede er, at vi rent faktisk godt kan være med. Kan vi? Altså, vi er ikke kommet herned, og resultatet 5-0 snyder måske lidt. Fuldt fortjent, at de vinder, men vi kunne godt lave mål. De kunne selvfølgelig også have lavet et par stykker, men vi har faktisk gjort det rigtig godt indtil videre. Men vi møder Makedonien i morgen. Sidste kamp. Og så må vi håbe, vi skal se, om vi kan tage en sejr. Ja. Så Makedonien i morgen. Vær klar. Så har vi hele hallen for os selv. Og skal der laves nogle tricks. Skal vi lave nogle tricks? Ja, lad os lave et par tricks.
den sidste kamp, der møder vi Makedonien, hvor vi taber 4-3. Jeg har desværre ikke noget videomateriale for den kamp, men som I kan se på billedet her, så var vi rent faktisk godt med, og vi taber kun 4-3, og jeg fik rent faktisk også scoret i den her kamp. Det var det, drenge og piger. Jeg er endelig kommet tilbage til Danmark efter en rigtig lang flyvetur. Vi skulle flyve fra Almaty til Amsterdam og fra Amsterdam til København, så der var lige en mellemlanding, og det var sådan, vi var faktisk 2 timer forsinket i Kasakhstan. Hvorfor, det kunne jeg ikke helt finde ud af, men det betød simpelthen, at vi missede vores fly i Amsterdam og var nødt til at komme på et andet fly, som heldigvis kun gik 1,5 time efter. Ellers så kunne vi have blevet i Amsterdam i en hel dag, hvis det var, vi kunne komme med noget fly, men jeg er endelig kommet hjem. Og som I desværre kunne se, så taber vi rent faktisk alle 3 kampe dernede, og det er vildt ærgerligt, især fordi, at i den første kamp og i den sidste kamp, der fører vi rent faktisk og bliver rent faktisk, jeg vil ikke sige snydt, der er jo ikke noget snyd i det, men altså de scorer ja, nærmest til sidst i begge kampe, og det er, ja, det er lidt ærgerligt, for Danmark har aldrig nogensinde fået point, og Danmark har aldrig nogensinde nået så langt, så det er lidt ærgerligt, at vi ikke kunne få et point med hjem og skrive lidt historie, men resultaterne var egentlig okay fra vores side, vi kun taber med 1 mål til Tjekkiet og Makedonien, som ligger langt, langt over Danmark på ranglisten. Det betyder bare, at vi er i en god udvikling lige pt, og vi rent faktisk godt kan være med, hvor det er rigtig sjovt. Danmark har altid fået stor smæk, når vi har været sted til de her kvalrunder. Sidste Danmark var afsted, der var der så smæk på 10-0. Og ja, nogle store nederlag. Men den her gang, der blev det altså lidt bedre. Og hvem ved, næste gang, så kan det være, at vi rent faktisk kvalificerer os til EM eller VM. Hvis jeg lige skal sætte på ord på, hvad jeg egentlig mener, der gik galt, så synes jeg egentlig ikke rigtigt, der gik noget galt som sådan. Jeg tror, den store forskel på os og de andre hold, det er, at de har trænet rigtig meget sammen, og vi har ikke trænet så meget sammen. Det vil sige, at vi har ikke haft så meget tid til ligesom at spille spillerne sammen og til at danne det perfekte hold. Spiller for spiller, der kan vi alle sammen være med dernede, og fysisk der er vi også med hurtighedsmæssigt. Skudmæssigt, ja, vi matcher faktisk på alle punkter, men det der med at spille sammen og lære at spille som et hold, vi spiller selvfølgelig som et hold, men de spiller åbenbart lidt bedre som et hold, og det er rent faktisk det, der gør, at de løber med sejren i sidste ende. Så det er ikke fordi, at vi er dårlige som hold Danmark, det er ikke fordi Danmark er dårlige, de andre de har bare haft lidt mere tid og kender hinanden lidt bedre, og det betyder altså rigtig meget futsal, så ja, ærgerligt, men vi må prøve igen næste gang. Men hvis I kunne lide min lille vlog ned fra Kasakhstan, så smid gerne videoen et like, og hvis du er ny herinde, så husk selvfølgelig at abonnere til min YouTube-kanal, og hvis du vil følge med i mit liv, hvad jeg går og laver, så kan du tilføje mig på Snapchat og Instagram. Husk, jeg har lavet en helt dansk Instagram, hvor alt er på dansk. Den hedder Brian Brise, og min Snapchat, den er Brian Mengel. Tilføj mig, følg mig, så ses vi i næste video.